Men jeg synes, jeg bliver fornyet, fordi at det at møde alle de her mennesker og høre alle de her input, og jeg bliver mindet om, at vi ikke bare er en lille gruppe, men at der er masser, og at selvom man måske er lidt forskellige, så har vi den samme gud, og vi kan holde af hinanden. Der er nogle teologiske forskelle, der er nogle kirkelige forskelle, og hvis vi kan vise respekt over for det, så tænker jeg, så er det også langt i en god søster og broderånd, man kan nå hinanden. Så kan vi så allerede begynde at tale om diakoni, der socialt ansvar, tydeliggøre, hvilke bibelske værdier vi har, menneskesynet, som er ved at drosle ned på mange måder i vores samfund i dag. Alle de ting, der er med til at løfte frem, som mennesker oplever, at det gør en forskel, at der er kristne i den her by. Vi er kristne læme her i byen, og der kan man sige, at benen og armen er to forskellige ting. Armen skal en ting, benen skal en anden, hovedet skal en tredje. Så lad os våge at være forskellige. Jeg tror, vi når flere på den måde. Når man tør se hinanden i øjnene, jamen, så er det ikke lige så nemt at gå og lave dumme beskyldninger og fordomme. Så falder de ligesom. Man opdager, jamen det er mennesker, der elsker Jesus, der vil kirken lige så vel som jeg. Og vi bør være enige. I think we agree on that Jesus Christ is Lord. And simply, we want everybody to know that. And the ways we present that might be different, but our heart is all that we want the whole world to know God's grace through Jesus Christ. Jeg synes ikke, det er noget, jeg er bange for. Jeg synes, at det giver, at Gud bliver større, når jeg hører, hvordan de andre tilbeder ham. Og når jeg hører de andres tilbedelser af Gud og de andres udlæggelser af Guds ord. Og der kan der komme en aha-oplevelse, eller man mærker, at hjertet slår. Vi læser ikke bare om hinanden i aviserne, men vi mødes her og fortæller om udfordringer og kampe og gode ting naturligvis også. Vi er et i tro på Jesus Kristus. Så det, man oplever åndens enhed, når man er sammen på den her person. Og igen, selvfølgelig mere og mere som i en familie, at man genser hinanden fra år til år. Det varmer hjertet. Det gør bare godt. Jeg vil gerne, at kirken er kendt for, eller de kristne er kendt for, at de gør gode ting. Altså, at de møder menneskers behov. At der er stor kærlighed. Både at de har tro på Kristus, at de har håb for deres eget liv, håb for verden, og at de har kærlighed til deres medmennesker. We are supposed to show God's love to no matter what type of person. Jesus did that and showed that in the Word. He loved everybody. At de bliver kendt for at være glade for Jesus. At de bliver kendt for at have et frimodigt vidnesbyrd. At kristne er med, der hvor mennesker, der har det svært, skal hjælpes. Det vil jeg gerne, Christian, være kendt for i år.